Mamma! Nåtid! Jeg har lige begyndt en video. Jeg har lige begyndt del 4. Jeg har lige begyndt del 4, Jose. Jeg vil hellere på. Lad os se at komme tilbage. Ja. Det ved jeg ikke. Fordi I skulle se den døde Pøvdi. Vi spiller den! Den er blød. Den har Anders bakterier. Ikke mere og. Altså det er det værste. Anders bakterier. Den har kattebakterier. Meget giftig. Ja, det er meget giftigt. Anders er en meget god dyr. Anders er en sygdom. Anders er en meget god dyr. Og man kan tydeligt se, hvad for et dyr det er. Det er sammen, jeg har fået den. Okay, det kan se på den store rumme. Men hvad så med at komme gå om bag? For den gasser er meget giftig. Børneviser. Hold kæft, hvor er I sjove, hva'? Ja. Alle sammen. Altså, jeg har rundt en bil i hele heldighed. Og jeg skal på mit land, min by ved det. Jeg skal på min by. Jeg skal for meget min by. Men jeg går en anden by glad. Nej, det gør jeg. Jo. Jeg går en anden by glad. Hvorfor i helvede er det en hemmelighed? Mikkel er en Brøndby-fan. Nej, for starten. Nej, jeg var der faktisk i går. Ja. I har yndlingssyg. Men det er også en far. Det er hvad for den hernede i går. Og der er slet mig ikke fri. Jeg ved godt, hvad det er. Ja, du ved, fordi du hørte den. Nej. Fordi du hørte den åbenbart, da jeg sagde den til min lillebror, ikke? Jeg sagde den direkte til mig i morgen. Nej, ikke i morgen, sgu da. Nu er jeg en skraldhemmelighed. Det er for vigtigt. Jo, det må jeg gerne. Men hør! Du ved, at Tobias, min nabo. Ja, og I bolle. Jeg er helt 100%. Han lokkede mig til at smadre min hoved. Og det gjorde du så. Ja. Hvordan fanden lokker man sådan et stumme? PlayStation 3. Jeg var 7 år. PlayStation 3. Og hvad er der med det? Han lokker mig, men han sagde, da jeg var 7 år. Hvem? Tobias, min nabo. Nej, men sådan her. Hej, Strøm! Jeg synes, siger noget med, at der er en, der ikke har en PlayStation 3. Christian, han har en PlayStation 3. Så smadrer han en rode for at få en. Fordi Tobias lokkede mig med at få en, når jeg skulle se smadren. Jeg var 7 år. 7 år, så længe med min lillebror. Det må være før min tid. Mikkel, der var vi så bedste venner. Nå ja. Han var dårligt. Det var det sgu. Ja, i 1994. Jeg kendte det. Ja, i 1994. Nå, han gjorde! Jeg lever sgu altid. Jeg er faktisk Jesus, så jeg ved det. Okay, så de lykkede han var. Okay. En skål lige. Altså, så mærker jeg sgu heller. Jeg så ikke Gud, vel? Jeg er Jesus. Flyv, Mikkel, flyv! Jeg kan gå på vandet. Okay, så gør det, gør det. Ja, hvor? Ja, sig det. Jeg er ikke med Marco. Nej, rigtig vandskud, ikke vandskud. Ja, jeg kan også gå på vandet, når der er is. Ja, ikke noget. Så lad os gå tilbage til søen og se. Nej, der er is på den, så kan I jo få is. Okay, hvis der er is, så kan jeg ikke. Den bare så bare sammen på retten. Ja. Nej, isen kan ikke holde sin fød. Så kan ingen anden bare så. Yes, jeg forstår. Men så kan ikke engang holde sin hund. Men isen er jo på størrelse med en flodhest. Ja, det er større. Ja, den er større. Isen er lidt større end en flodhest. Så jeg håber, at Det spørger jeg også om. han har ikke gjort noget. Det er smart for det. Nej, han har ikke gjort det. Men så is. Ikke isen, som massen. Nå! Der sagde jeg lige med hemmelighed til kameraet, hva'? Der sagde jeg lige med hemmelighed til kameraet. Ja? Jeg kender den ikke. Hvad? Du kender den godt. Hvad hedder den så? Nej, du skal ikke sige det for hende. Okay, du ved det. Nej, men nu har jeg lige sagt til kameraet. Så nu var I det indtil. Altså, jeg sagde, at jeg ville skubbe den video. I får det måske at vide på mandag. Jeg ved det. Mikkel, det er man. På næste mandag.
på mandag. Ikke i dag, men på mandag. Ja, kan vi støtte over efter. Det kan ikke hedde på dag, fordi er man i jorden eller på... Man kan ikke være i Afghanistan, man kan være på Afghanistan. Fordi... Nej! Jeg kan ikke... Hvis jeg lige har gravet mig ned her, så er jeg i der. Ja! Nu giver vi jeres spørgsmål. I skal bare skrive ind til jer med K's hjemmeside. Hedder det i Grønland eller på Grønland? Så! Hedder I for helvede! Jo, det er I Grønland! Ja, det er jeg også. Men det er ikke et bevis Og min far har stået på Grønland, ikke? Grønland, altså. Min far, han har en Min far, han har en dansk kone, som har en grønlandsk mor. Ved du for noget? Ja. Og det kan vi jo ligesom ikke forstå, hvad han siger. Hvordan fanden kan det hedde is? Og det gør det heller ikke, du ved godt. Det ved jeg ikke. Hvorfor det hedder is? Det hedder Det er is. for første ø. Ja, ja, det er selvstændigt land. Hvad hedder det is? Selv. Ja, det hedder det is. Nej. Jo. Det hedder sgu heller ikke is, for det holder. Selvstændigt. Fucking bedre, når den Ja, for når det er mindre end Grønland. Nej! Jo! Det hedder bare Tom. Det er noget bedre, der er en flag! Det ligger ikke i navn. Og det er den Grønland er et land, siger. Jo, det er. Det er. Jeg ved det ikke. Jeg lægger det i min navn. Grøn. Det har jeg ikke. Prøv at høre, det hedder i Grønland. Jeg kan ikke det der for nord på Grønland. De har deres eget flag. Det er ikke et land. Det er noget, der er alles. Sig mig det land, og I får ret. Ja. Men bare vent til de er ældre, så skal I fandme se, hvem der er ret. Det er bare et land. Det er bare et land. Det har det. Jo, det er. Jeg har det ikke lige. Jeg har en masse land. Jeg har det. Og ikke i. Det er en ø. Det er en ø. Det er ikke en ø i Danmark. Det er ikke en ø i...